Det kan man også gøre. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Okay. Selvfølgelig. Det kan man også gøre. Noget for noget mere. Ja, jeg tror, hvis jeg skyder dig i baghovedet. Vi er jo alle sammen efter Malle. Det ved jeg ikke, prøv. Det gjorde du også. Hvad sker hvis jeg trykker for den højde? Oh my god, oh my god! What the fuck? Fuck, jeg har terrible Jeg er ikke en god teammate, jeg bare vil gå i gang med at løbe. Fisse laver fisseprutter. Nope. Nope. Holy shit! Nope. Nope. Hun bliver ved at satisfy din næse. Forestil dig, hvis hun siger sådan, ej, kan du ikke bare bruge næsen i stedet for? Kunne du forestille dig, hvis hun siger det til dig? Jeg forestiller mig det. Hvad vil du gøre? Brug næsen. Hvad tænker du egentlig? Jamen, du bruger næsen. Okay, er der på med lommelygten? Ah! Jeg skal heal, eller dør jeg? Det er epic, du har 3 items. Det er epic. Nope, det gør jeg ikke. Ja, jeg kan skyde efter dem. Det er min. Pistol skin. Du er jo også ordblind, så du måske også høreblind. Bøsse. Hører du? Okay. Nej, det hedder døv, Mathias. Nej. Mathias, ryg til venstre. De er fucking perker! Undskyld. De er fucking perker! Du har set hans det der ansigt sådan 30.000 gange. Hvad er der sjovt? Aldrig nogensinde lederen. Jeg mærker, at du ikke er vant til at se. Hvorfor sagde jeg lige ja til det der? Damn. I'm feeling lonely. Wow, vi lader dig. To hold me. Now I'm crying in my room. Okay, man. But still I want it more. I give a second chance to you. Ja, Mathias, hvad hedder det bilmærke? Kønsæk. Er det de sidste gæt? Ja, det er så videre. Jeg er også kønnesæk. Jeg har aldrig set det der bilmærke før. Ja, Jeg har set det der. Det er et ret prisklasse, så er det klart, at du ikke har set det. Wow, fuck, det er jo sådan en Kanduku attack, det der. Det er også derfor, jeg hedder Duku Count. Sort. Are you serious right now, bro? Jax, han skal fucking med early game. Ja, han gør så. Han er fucking busted. Jeg elsker ham. Dude, det er fucking... Bøsse! Damn, you're ugly. Jeg hader, hun har 2 dashes. Are you serious right now, bro? Are you Vali. Dude, der er no way. What the fuck? Jeg så det der ske. Hvor den hen? Jeg har den med mine ting. Hvem rykkede lige mig? Jeg er død. Jeg er legit. Holy snoller, holy snoller. Jeg ved, hvor I alle sammen bor. Jeg stod helt stille ind i en ting med vilje. Hvorfor? Seriøst, Lavi! Det er dig, der sidder og snakker til! I går rundt med sådan en syringe, I gør. Og så bare sådan injecte sit cume ind i andre mennesker, sådan... randomly. Hullet lige bossen. Jo, Mathias. Ikke mig. Det var rent faktisk ikke mig. First hit, auto shot from Thijs, guys. Oh my god, getting start! Ja, han er ikke snart. Jeg bruger min special ability. Hey, yo, lave dig bagget bagfra! Vi har endnu en. Nej, han joiner! Men det er en woman, det der. No dick, no balls. Det er bil hende endnu hårdere. Smask, når vi kommer ind, hva'? Så får du den her. Du får den her. Hvor han floater, han floater. He's a floater. Elfenbror. Ja, bare tag lid godt. Det er dig, der er lowest, godt. Ja, det kan jeg godt se. Det var det. Det var det ikke. Markus, lad være.
MS dræb ham. MS. Han er med at være. Din idiot, jeg gjorde! Ingen gas. Jeg ved ikke, hvad jeg... Har du set mig med et rødt lysvær, så er det ching ching, og så lige pludselig op i Leas nums. Ching! Tyk til at være til dig. Lad nu være, jeg... Gotta kill him, we're gonna all get dead. Nu virker den ikke længere. I have Ebo, la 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 la. Nå, man kan skulle skyde hinanden der, ikke? Lad være! Hvorfor er mine Pokémon bare blevet dårligere, og de er stiget sådan 3 levels? Forståeligt. Der sidder en! Jeg var lige ved at skyde ham i hovedet. Der sidder en! Get alive. Fuck! Jeg slår dig ihjel, Larry, jeg slår dig ihjel. Nej! Tak. Jo. Ja. Så nu sidder der et bakker der. Det er min yndlings, fordi jeg elsker hendes historie om, at hun blev kysset på af en mand, imens hun ligger og sover. Gren der! Sidste mand på skibet er en fedælling. Det er en fedælling. Sidste mand oppe i tårnet tænkte, det er en bagedælling. Hvad er tårnet? Fedælling, mand! Det kaldte vi hinanden i vores vand her. Ja, der slår en i hovedet med en skov. Altså, jeg gik rundt og kaldte folk for Just vote nu. handicappede perkersvin og sådan noget. Invite friends, hvad betyder det? Men jeg... Nå, det er nok flere, jeg har ikke venner. You're exhausting. I see what you did there. Er det ikke mig? Zoinks! Larry, er du her i byen lige her? Er det dig, der er her, Larry? Ja. Ja, det er så. Hej, Larry. Don't point that thing at me! Hvorfor stoppede du din skærmhænding? Jeg kunne godt forestille mig, Mathias dengang Gangnam Style, han kom ud som Mathias, han er tit sådan på vej i skole, bare lavede Gangnam Style. Det var det der. Dude, hallo, mit tastatur. Drenge. Nej. Hvad er der? Ja, jeg spildte den ud af det, mit tastatur, det gør mok.